Jeg har tidligere omtalt den her lille smarte ting fra et svensk firma, der hedder iSettle. Og den her lille dims hedder også iSettle. Og hvad kan den så? Jo, med den her kan du modtage betalinger med kreditkort. Altså, du sætter den direkte ind i din iPhone. Så åbner den appen, som er på forhånd er installeret, som man henter ind i iTunes, og som også hedder iSettle. Og med den kan man så direkte modtage fra kreditkort. Så kan man simpelthen stikke kortet med chip herinde i, og så bliver kortet læst. Der står her læser kort, og der ved, at det er et Visa-kort. Og nu kan jeg så indtaste et beløb herop, at jeg vil gerne modtage 10 kroner og betale. Så går den i gang med at kontrollere kortet. Og det kræver selvfølgelig, at man har datadækning. Købet er godkendt, og tag kortet ud. Således. Så nu har jeg altså lige mistet 75%, og det er fordi, og det er egentlig også det, der er det nye, nemlig at man kan også modtage betalinger uden den her. Men de har lavet det om, nemlig at tidligere havde man et lille fast beløb, man betalte, jeg tror det var 2,75 og 2,75% af beløbet. Og nu er det altså kun beløbet, procentdelen de beholder, altså 2,75, så de har droppet det faste ydelse. Man kan jo også modtage betalinger via den her konto, når man først er oprettet og har installeret sin konto. Uden brug af den her, kan man altså bare blot indtaste selve kortnummeret. Så står man foran en og så videre skal afregne. Der er garanteret masser af håndværkere, der kunne bruge noget lignende som det her. Jeg er desværre ikke i en sådan situation, jeg selv kan bruge det, men der er garanteret mange andre, der kan finde god gavn for den her app og den her smarte ting. Så det var bare lige en lille update på den.